Nå, hvad er det for en dag, vi har i dag? Hey, hvad er det? Hvad er det dernede? Hallo? Hvad er det? Oh, fuck. Hey, godt væk. Phew. Nå. Oh my god, folkens. For helvede. Dum bil. Nu skal du væk. Oh my god, folkens. Hvad så der? Så en gården her. Er der flere biler? For helvede. Hvad så? Nu kommer ned. Jokke! Fuck, nu er også politiet efter mig. Nå, men oh my god, folkens, så er jeg sådan en grund her. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det før, men nå. Jeg spiller GTA 5 online med en faktisk temmelig stor psykoaffer. Okay, det er sådan der video vil bekræfte for mig, at lige nu lægger noget for mig, for du teleporterer rundt med bilen nu. Okay, en gang mere, så er jeg død. Væk. Kom da væk. Og så politiet også efter mig. Hvad har du gjort? Hvad mener du? Hvorfor politiet efter mig? Og pludselig næsten dræbt mig. Nå, lad os se. Fuck, de opdagede mig. Fuck, hvad gør jeg? Fuck. Nå, hvad er jeg? Hvad så? Det var ikke en del af aftalen. Nej, hvad for en aftale? Jeg vil bare have bilen tilbage, okay? Jeg skal bare bruge din bil til at flygte. Jeg vil med. Jeg har politiet efter mig, så vil du gerne med alligevel? Au, Ja. jeg er død. Jeg er død. Så tager jeg bilen. Hold nu kæft med det horn. Men vi skal i hvert fald spille GTA 5 online. Og det er egentlig bare også to i den her server. Og det eneste her går ud på lige nu. Vi har faktisk ingen planer om, hvad vi skulle lave. Vi starter bare en video op, og lad os se, om vi kan lave noget sjovt. Hvad skal du ind i min lejlighed? Hvad vil du lave ind i min lejlighed? Hvad? Jeg gik bare en vej, hvor jeg får fat i den her igen. Den her Okay. ligger på øset. Okay. Så du tager den der? Hvad? Så du tager den der? Er med den på? Hvad? Er med den på? Du forstår ikke, hvad jeg siger, vel? Det er jo. Gør det fandme ud og bare hente min bil. Kan du fandme bare lære det, kan du? Og bare sidde ved for, jeg har ingen biler overhovedet, der er fede. Alle mine er totalt grimme. Se selv. Prøv at se den der er totalt grimme. Og den der sorte derovre. What the fuck? Det er sjovt, der kan folk noget, egentlig. Det må stille biler i min garage. I hvert fald tak. Kæft, den er fed. Men jeg har selv købt den. Nå. Lad os komme ud til ham. Og ligesom jeg har sagt før, så vil min video kun blive 15 minutter, så jeg skal lige holde øje med mine lyder. Men lad os komme ud. Fuck. Væk med ration. Hvor fuck er du henne, Jokke? Væk. Nå, lad os mødes på Prøv at gætte, lufthavnen. hvor jeg vil hen. Du er på vej til lufthavnen. Er du ikke? Nej. Hvor er du så på vej hen til? Lufthavnen. Det er det, jeg er på vej hen for helvede. Ja, men du spurgte, om jeg var Oh, på vej fuck. hen til lufthavnen, og så sagde jeg, nej, jeg er på vej hen til lufthavnen. Jeg er ikke på vej hen til lufthavnen, men på vej hen til lufthavnen. Okay. Jeg er ligeglad. Fuck. Altså. Jokke? Ja. Er det dig, der har placeret de fucking skilte rundt omkring? Nej, det er kommunen. Jeg hader kommunen. Ved du hvad, det gør jeg også. For jeg har lige ramt ind i mit skilt, og nu er min bil blevet ridset. Jeg kunne lige se dig på kortet. Ja, jeg er langt foran dig. Det er kun på grund af mine dårlige køreskills, men en bil, der har punkteret dæk. Nå, jeg troede det. Og også på grund af en anden ting. Min bil er meget bedre end den, du har. Du havde ikke været så langt foran, hvis det var mit dæk ikke var punkteret. Det er selvfølgelig rigtigt nok, men den vil stadig være foran. Det er du sikker. Og jeg er ikke på vej. Jeg er på vej til lufthavnen, ja, men ikke for at komme ind og få et fly. Nej. Jeg vil vise jer, folkens, hvordan man højst sandsynligt ødelægger sin bil og muligvis slår sig selv ihjel. Så lad os bare komme i gang.
Flips! Titan. Flips! Oh, fuck! Au! Okay, jeg overlevede det. Det er da mindst noget. Må jeg få en Titan? Nå ja, Jørgen han har det med. Han kan kun spawne normale lorthelikopter, og det er det eneste, han kan spawne. Inde på lufthavnen. Jeg spawner fucking hele tiden Titans. Hver gang jeg går ind, så holder den en Titan. Hver gang Jørgen går ind, uden mig, holder den ikke en Titan. Hver gang jeg går derind alene, så holder der ikke en skid. Nej, men når du går ind med mig, så er det altid... Det er en lortehelikopter. Ja, men når du går ind med mig, så er det altid en Titan. Ja, du har det der Titan, det har vi også talt om. Jeg ved jo også godt, det er en lille fjode. Seriøst, kommer du ikke snart? Jeg har endda lavet flip, og du er ikke engang kommet over endnu. Jeg er allerede næsten inde på lufthavnen, og jeg har lavet net flip og blevet så kørt ned fra en bygning. Der kommer til at gå lidt tid, før jeg kommer frem, for jeg er nødt til at gå. Kunne du hente mig en helikopter? Eller vil du have bare glemt den del? Hvor er du henne? Er du oppe, eller er du nede? Ups, jeg troede lige, jeg kørte ind i dig. Hey Jokke, vil du med? Jo, tak. Den er godt nok grim. Jeg har også ødelagt den. Jeg lavede flip, så jeg lander på toppen af bygningen. Det er ikke noget unormalt, den er grim. Den er bare blevet pænere, at den er blevet ødelagt. Vil du gerne sætte sig af at gå? Hvad? Vil du gerne sætte sig af at gå? Ups. Ups. Så holder vi her. Hvordan fuck kommer jeg fri? Held og lykke. Hvordan fuck kommer jeg fri? Nå, fuck it. Jeg henter lige en bil og skubber den her bil fri. Jeg tager en helikopter og flyver over til Titan. Som ikke er der. Jeg flyver over til Titan og venter på dig. Eller skal jeg hente dig? Nej, det behøver du ikke. Jeg skal have min bil fri. Men, Så vil jeg sige held og lykke igen. men først og fremmest... Det var med, at vi godt ramt. Det var ikke mig. Hvad gjorde der? Ikke andet udover at du fik min bil til at stå fucked. Du var ikke mig. Jo, du er for tyk. Du er for tyk, så den sad fast. Jeg er en karakter, der er meget slank. Kom så fri, din dumme bil. Jeg har lige kaldt min egen bil for dum, plus jeg lige har skubbet til den. Ups. Fuck, jeg skal med få. Kæft, du er dårlig til at flyve. Det var ikke i særlig høj fart, okay? Er de begge punkteret? Det ved jeg ikke. Jeg kan Yes. køre bilen uden problemer. Og grunden til, at I ikke kan høre Jokke særlig godt, det er fordi, jeg prøver at finde på en måde, så vi kan få bedre hørelse på. Hej Jokke! Jeg hjælper dig i luften. På en negativ måde. Nej, på en sjov måde. Jeg kommer først. For mig var det en negativ måde. Jeg kommer først. Nej, det gør jeg. Nej, jeg er her. Du er død. Jeg kom først hen til hangaren. Og hvad så? Jeg kom først hen til Titan og tog den. Kommer du snart herind? Hvor meget du piner på mig at tage den. Kommer du snart herind? Der er gået 9 minutter. Kommer du snart herind? Vi har næsten ikke lavet noget sjovt, udover at jeg har skudt dig. Men jeg kommer til at lave en anden GTA-video med Fireman og også en, der hedder Magnus fra vores parallelklasse. Seriøst, jeg gider ikke, men jeg... Hvad? Må jeg også være med? Nej, for vi kommer til at bruge Skype, så jeg ved ikke, hvor godt det ville være, hvis du har jo ikke Skype. Men jeg kan prøve at finde ud af det. Og jeg...
Nej tak, Lester. Jeg er ikke over ved Titan længere. Det kan jeg godt se. Men jeg er på vej over igen, for der holdt ikke det fly, jeg lige efter. Okay, kan jeg ramme det? Kan jeg ramme det? Fuck. Kan jeg ramme det? Jeg flyver over til Titan. Ups! Jeg er lige kun så hurtigt ind i flyet, eksploderede. Og nu er min bil godt og grundigt båret, men den er ikke eksploderet. Serious. Jeg skød dig 2 gange, og det fik jeg ikke politiet til mig af. Jeg fik politiet til mig af at køre ind i et fly. Nå pisse, så virkede det ikke engang. Hej, okay. Jeg skal lige bruge Titan til at slippe væk. Sådan der. Jokke, ikke for noget mere, jeg skal så bruge den Titan! Jeg skal altså lige ind, Jokke. Tak, Jokke. Jokke, hvad laver du? Hvorfor går du ud? Kom nu ind, Jokke. Fordi du holdt trækanten ned og smed mig ud. Ah, okay, jeg går selv ud. Jeg var selv på vej ud for... jeg gik ud. Juhu! Så, fuck it. Jeg er ved at dø. For jeg har 3 stjerner efter mig, og de skyder på mig. Det har jeg også. Nok fordi vi var inde i Titan samtidig. Nå, der døde jeg. Pis. Ups. Det bliver nok en lidt rodet video. Næste gang skal jeg nok lige... Undskyld, hvis den er rodet, folkens. Næste gang så planlægger jeg, hvordan det hele skal være. Hey bitch. Undskyld. Hey, jeg gjorde det ikke. Du gik i vejen. Undskyld. Ikke min skyld. Nå, fuck it. Jeg er politiet. Bitch. Og jeg er i gang med at lette. Der er et helikopter. Jeg er politiet. Bitch. Bitch. Der er 3 stjerner. Bitch. Læg dig, bitch. Læg dig, bitch. Like a bitch. Fuck, jeg dør snart like a bitch. Nå, men jeg tror faktisk også, at jeg skal til at slutte den her video af. Hvordan fuck skal jeg slutte den af? Jeg gør. Må jeg indgå afslutning? Du dør. Du var ikke det. Mere med, at jeg fylder ned i dig. Det var også det, jeg ville sige, men jeg skal bare lige ind på lufthavnen og miste mit politi, for jeg har politi efter mig, og det er ikke særlig rart, når de sidder lige i røven på dig. Jeg tror det var noget sjovt noget. Men jeg kan ikke kende det med at have et politi lige i røven. Ja, det er skide irriterende. Ja. Jeg har hul i ryggen. De har skudt mig. Men hvad vil du flyve ind i mig med? Det er også derfor, jeg hader politiet. De skyder bare på en, og de er ligeglade med, om man overlever eller ej. Ja. Nå, hvad vil du flyve ind i mig? En Titan? Okay. Jeg spurgte bare, om det skulle være en Titan, eller om hvad det skulle være. Jeg har mistet politiet. Jeg går ind i en helikopter. Bare lige for at komme over og tjekke, om der er et bedre fly end en Titan til at afslutte på. Sportsflyet, det er ikke bedre til at afslutte med. Er det bedre eller ikke bedre? Ikke bedre. Det er ikke bedre. Nemlig. Okay, det var jeg har lidt svært ved at høre dig. Lad os se, er der et sportsfly? Fuck. Nej, der er et dårligt fly herovre. Hen til Titan. Og se, hvis det... Nej, jeg vil lige sige, hvis det ikke er en Titan, så er det jeg ser, der bogstaveligt talt ser første gang nogensinde, jeg har prøvet det, hvor der ikke har været en Titan. Jo, okay, du skal skynde dig, vi har under et minut. Har vi kun et minut? Under. Så ved du hvad, jeg tror bare, jeg skynder mig afslutte, for vi har kun 30 sekunder, så jeg... Eller, vent. Gå ud af din bil, hvis du er inde i en, og gå ud foran et sted, hvor jeg ikke kan ramme ind i en bil. Jeg har altså kun 20 sekunder. Okay. Ja, okay. Hvad laver du? Okay, men jeg siger i hvert fald mange tak for at I så med, folkens, og ja, see jer!